Så er det blevet tid til endnu en lille haveupdate. Jeg var egentlig bare lige gået herud for at få lidt grønt til morgenmaden, men ja, vi kan starte i drivhuset. De er endelig kommet rigtig godt i gang, tomaterne. De bedste er faktisk de her cherrytomater, de hedder sukkertraube. Ja, ja. Men de er så lækre. Sukker, det betyder måske sukker, og de er også rigtig søde i det. Det her, det er nogen, der hedder Black Plum. Dem er jeg faktisk ikke så glad for. De er ret syrlige, synes jeg. Måske har jeg plukket dem umodne, dem jeg har smagt, men jeg må lige prøve mig frem og lade dem hænge lidt længere. Og her der har vi nogle bøftomater, som er rigtig gode. De er sådan rimelig kødfyldte, men min oplevelse normalt med bøftomater har været, at de er sådan lidt melet i det, og det er de overhovedet ikke, de her. De smager skide godt, de er ret søde faktisk. Og det her, det er Moneymaker. Den er faktisk også overraskende sød. Så jeg tror Black Plum, nu skal jeg lige prøve at se, om der er noget ved den, hvis jeg lader den hænge lidt længere. Men ellers så gider jeg ikke at have den næste år, den er ikke så spændende. Det her, det er agurkeplanten. Den er færdig for i år. Så ja, nu må vi se, om jeg gider det næste år. Den er faktisk givet okay. Og uden for en gang. Prøv lige at se her. Jeg har lige været i København en uges tid, så tingene har fået lidt fred. Og så kommer man hjem til det her syn. Det er altså bare verdensklasse. Prøv lige at se en gang. Det er jo kæmpestort, det her. Der var en til der. Det er spinaten, der er færdig for i år. Og jeg har ikke rigtig fået taget noget af det af endnu, så jeg kunne prøve med noget frø og noget. Men nu se. Og det her, det er så majro, tror jeg nok. Og de er jo også gået pænt amok. Man kan jo se hernede, der er den fine store roe. Og jeg aner ikke, hvordan den smager, når jeg kommer dertil. Det kan være, at vi prøver at juice den eller et eller andet. Den smager nok super bitter. Og de er jo faktisk også gået helt amok, de her. Hold da op, mand. Det er hembærne. Efterårshembærne. Nå ja, og mind you, vi er faktisk i... Hvad er det i dag? Er det den 29. eller 30. august eller sådan noget? Så det er helt fint. Jordbærne er også færdige for i år. Der har jeg fire... Jeg tror, jeg har taget fire de der udløber og lagt dem i potter. Nu må se. Og tomater, dem jeg ikke rigtig gad at have noget med at gøre, har jeg bare plantet her og faktisk bare ladet være. Og der er kommet tomater på. Det der, det ligner faktisk bøftomaten, og det der, det ligner Black Plum. Ja, så må vi se, hvad det bliver til. Og her, der har jeg et forsøg i gang med forskellige ting, med noget brændenælde eller noget, men det er ikke rigtig blevet til noget. Jeg ved sgu ikke, jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad der er sket. Og så se lige her igen. Det er jo rødbederne, hvor jeg bruger bladene. Ej, men det er jo for sindssygt, det her. Og det er altså en uge, jeg har været væk, hvor de bare har fået lov, hvor jeg selvfølgelig overhovedet ikke har høstet af dem. Og min dejlige bror har været så flink om vandet, og det har været rigtig tørt. Så der skal jeg bare have noget guf lige om lidt. Og det er ærterne, de er også færdige. Og det er vatteradiser. Det er slut for i år. Jeg ved ikke, det kan godt være, jeg skal prøve at plante noget, så skal vi se. Og her der er der, jeg bliver ved med at glemme, hvad den hedder, men jeg tror, det er røllika eller sådan et eller andet, jeg har fået fra en veninde inde i København. Og den skulle egentlig først komme til næste år, men vejret har altså været godt nok til, at den har kunnet blive til noget allerede nu. Og så prøv lige at se alt det her, mand. Det er helt tosset. Jeg har ikke sået timian her. Det står der så gengæld her. Så jeg skal lige prøve at se, om jeg kan rydde ud i det. Og så det er garanteret. Det er altså lige en unægtelig purløg. Den har jeg tænkt mig lidt at lade være. Og ja, timian, purløgen. Sommerportulakken, som jeg plantede der i foråret i drivhuset, den bliver bare ved. Og så lidt mere bladbed. Jeg kunne ikke dy mig. Jeg skulle jo prøve at se, om jeg kunne få lidt mere ud af dem. Men det kunne jeg. Så dem har jeg plantet for, jeg ved det faktisk ikke rigtigt, måske en måned siden eller sådan et eller andet. Og de er altså kommet fint. Og persillen er også kommet rigtig godt. Det er bare det bedste. Det er noget af det, jeg elsker mest. Den smager så fantastisk godt. Og så lige en sidste ting. Hvor skal vi lige se her? Der er faktisk grønkål i det her bed. Og prøv lige at se her. Der er en larve eller et eller andet, der har fået sig en ordentlig grønkålsguffer. Så fred være med det. Det bliver ikke til noget. Og endnu mere bladbed. Og det er bare... Ej, jeg glæder mig til at spise det. Og endnu et bed her med grønkål. Jeg kan ikke huske, hvor den er. Jo, der var den. Også spist. Og her har jeg noget salat. Der er kommet en og to op. Og det er det.
Så det bliver ikke til så meget mere. Og så lige det sidste, jeg vil vise for i dag, det er, at for, lad os sige, en god uge siden, måske 14 dage, der strøede jeg lidt vejbred, som jeg har høstet over fra haven af, og så noget spinat i den her. Og det er altså midt i august, jeg har sået det her. Og det gjorde så bare sådan lidt med løs hånd, ikke? Det er altså bare kommet fint op. Og jeg ved ikke om de andre der, det er også spinat. Det ligner det unægteligt. Så der skal givetvis tyndes lidt ud. Men jo. Så mit håb er faktisk, at jeg kan få taget mig sammen til at så noget i de her baljer udendørs. Og så når det bliver lidt køligere, så tager dem ind i driveren. Og så holde dem, fordi man skulle faktisk kunne holde grønt langt ind i vinteren. Selvfølgelig afhængig af, hvor koldt den bliver, ikke? Men så det må vise sig. Ja, det var det for denne her gang. Vi ses.